Hallo? Das ist halt der innere Deine. Nu sidder vi lige i bilen. Jeg bliver kørt i dag. Først og spart. Og jeg har sådan en kage med og sådan noget, så det skal nok blive godt. Og jeg glæder mig til at komme i skole og se alle mine venner. Ej, nu. Vi har fysik kemi. Hvorfor er det, vi er altid lukket om mandagen, hvor vi har fysik kemi? Ja, fordi det er meget mere sådan der uden. Det er rigtigt nok. Nej, det er ikke. Jeg kunne huske, at vi har pause. Du skal da ikke have de kæmpe kager med. Tror du, jeg er Jake Paul eller hvad? Jeg kan ikke make up. Kom vi med en selfie? Ja. Så mig vil du komme til at være. Ja, prøv at se. Du er meget, kom til skade, altså. Kom så øvrigt. Fuck, du skrev, Mille. Så er det bare. Ja, Mille. Fuck, du skrev. Nej, vil du ikke fortælle, hvad vi laver? Fortæl dem, jeg gerne vil ud og kampe med dem fra min klasse. Men det er sådan, at jeg er udenfor, og jeg har ikke handsker. Har du ikke noget, jeg kan låne, Louise? Nej, jeg skal bare tage handsker med i dag. Du skal lige noget chokolade, ikke? Hvad er det, du dyr, hvis du så skal jeg tykke noget for. Men for godt. Ja, nej, nej. Okay, lige nu står vi ude på toilettet. Hvorfor står vi ude på toilettet, piger? Fordi vi skulle have en meget vigtig samtale. De spurgte mig, hvad jeg min mor, hun har også sagt sådan noget med det der abonnement, ikke? Med en himmelsnit, og jeg kan rigtig godt lide himmelsnit. Hvis jeg fortsætter, hvis I fløj af sådan. Og de prøver lige min nye AirPods. Det er Lytte. Hej, vlogger! Det er ganske, hvis vi lader sig, at man skrev navnet med stort bogstav. Hvad skrev du nu? L-O-U. Okay, så nu har vi engelsk. Vil jeg sgu ikke lave, hvad du skal i Sivert? Jeg vil ikke lave, hvad du skal. Snestorm. Som planlagt. Jeg tror aldrig, det har været snestorm på min fødselsdag. Louise, det er tegn for, at hun skal med ud og spille lege snebboldskamp med os. Monika, jeg er fødselsdag i dag. Og vi skal have kage i din team. Fedt. Vil du godt være med i min vlog? Ja. Så kan du sige hej til din søn. Hej godt. Hej godt. Skat. Ja, jeg er klar til. Ej, jeg kan se min lillebror. Ludvig! Det gør du altid. Jeg har aldrig at gennemgå de der radio-sendelser. Så løb. Det status er, at vi skal ind og holde min første endnu. Vilas. Louise, hun står derop, og hun prøver rigtig at spille smart. Nej, nu skal jeg lige få noget musik til dig. Der var vist en, der havde tabt i snebboldskamp. Ej, jeg tænker på det her. Skal de der blive små, og de der blive store? Sådan går det. Hvad har du at sige? Jeg bliver rigtig glad, da jeg bliver forstået. Syng! Okay, så så status er, at vi er fri nu. Vi gik 10 minutter før vi måtte. Lise, det er sikkert sikkert, at du opfordrer dem til at gøre det. Ej, så bliver jeg sikkert anholdt. Det er det. Forældre, der ringer ind og siger sådan der, at jeg er ulovlig og sådan der. Det er også ulovlig fravær. Vi lavede ikke noget. Nej, ja. Ej. Status er, at vi ligger lige hos Sille. Men Sille, hun skal til træning. Hun går til karate, og hun har sort bælte, så jeg skal ikke fuck med hende. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal lave efterfølgende. Jeg ved bare, at jeg skal mødes med min familie klokken 18. Okay, jeg
Jeg er lige gået for Sille, og jeg tænker bare, at jeg... Fuck, jeg tænker bare lige, at jeg tager hjem til Angel nu. Ej, jeg er fede. Jeg er lige kommet hjem til Angel, og jeg har købt milkshake og guldkarameller. Det er ordentligt, altså. Jeg synes, jeg var lige ved at dø. Angel! Ej, skal jeg ikke sende live? Jo. Angel, jeg skal gå nu. Vi ses. All. Præcis. God fødselsdag, skatte. Tak. Love you. Love you too. Okay, jeg vil gerne kigge tilbage på den her video, når det er sommer, og tænke, hvad fuck skete der lige. Hej fam. Hej Tom. Hej. Skal jeg mad nu? Ja. Vlogger du? Ja. Ja. Har du vlogget hele dagen? Ja. Ej, det var så... Hvorfor er det ikke sådan noget her juleaften? Lisa, du har før haft snevær på din fødselsdag? Aldrig. Lige nu sidder nogle stik, så synes jeg, at vi venter på vores mad. Jeg har bare lige fået lidt at drikke. Jeg har fået noget hindbærpose til den her, altså jeg bestiller, hvad jeg har. Skal du nu? Alle skal til lykke. Ja, lige nu er klokken 8:15. Der kommer egentlig ikke til at ske særlig meget i dag ellers. Jeg vil gerne sige tak, fordi I er sådan med. Jeg vil gerne sige tusind. Det må man ikke sige. Og så vil jeg også rigtig gerne sige tak til alle de... Så vil jeg gerne sige tak til alle dem, der har været inde og skrevet tillykke på det her billede. Jeg lægger op, der er sådan der 361 kommentarer, og hvis jeg kunne nå at like dem alle sammen, som jeg sikkert vil sidde og bruge en time på nu, så vil jeg i hvert fald gøre det. Og tak til alle der af mine venner, der har skrevet på mine tidslinjer og lagt en masse mega grimme billeder og videoer af mig, der sidder og pisser op. Tak, thanks. Så håber jeg egentlig bare, at I kunne lide den her video. Du kan købe det her alkohol. Så er det lovligt. Ja, jeg må faktisk ikke drikke. Jeg kan ikke nyde det. Det skal nok også komme en video på. Det er noget med min akne at gøre. Og jeg ser mega død ud lige nu. Jeg skal gå ud og fjerne min makeup, og så skal jeg ligge lige der. Og... Okay, what the fuck? Se, så får jeg bare lige øje på sådan der, at jeg har lavet sådan en her præcis for et år siden. Marts 2017, 15:01:68. Skal vi se, om jeg er lige så høj? Okay, I står lige nede i min plante. Jeg er vokset. Hey yo. Okay, jeg kan godt huske det lige der. Skal bare lige have noget skrivebord. Fuck det. Ej, jeg er 16. Lund. Nå, men så vil jeg bare gerne sige tak, fordi I så med. Det har været en super fantastisk dag. Okay. Og så håber jeg, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. See you guys.